stadig flere, der har været udsat for seksuelt misbrug i barndommen, må vente flere år på at få behandling. Det er situationen trods en politisk aftale, der fastslår, at ventelisterne ikke må vokse. Det viser nye tal fra Børne- og Socialministeriet, skriver Jyllandsposten. 318 voksne står i øjeblikket i kø for at få hjælp på en af Center for Seksuelt Misbrugtes tre afdelinger. Ventetiden var i 2013 op til halvandet år, i 2015 op til to år, og i dag er den steget til op til 2,5 år. Centrene blev oprettet med satspuljeaftalen i 2012. Formålet var at tilbyde gratis behandling til personer, som har været udsat for seksuelle overgreb i barndommen. Læs også, fik sin erstatning efter misbrug stjålet af familiemedlem, nu strømmer pengene ind til Tasha, men allerede i 2013 opstod der problemer med lange ventelister. I 2015 var ventetiden så lang, at den ansvarlige minister kaldte det beklageligt. Formand for bestyrelsen på Center for Seksuelt Misbrugte i Odense, Conny Stolberg Røhøj, fortæller, at centret får så mange henvendelser, at ventelisterne står til at blive endnu længere. Både Dansk Folkeparti og Socialdemokratiet vil tilføre flere penge til området. Børne- og socialminister Mama Sado, K., oplyser til Jyllandsposten, at hun er villig til at drøfte det i forhandlinger om brugen af satspuljemidlerne. / Ritzau /